Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage her til noget mere FIFA Ultimate Team, og I kan nok se, at der stadig er noget facecam på. Det er fordi, at jeg optager det der episode i gang, og jeg tror næste gang, jeg er færdig, jeg tror, at jeg måske optager en episode eller en episode mere til efter den her, og så prøver jeg at se, om jeg kan optage med OBS, og se, om jeg kan få optaget helt lortet bare på én gang, og så se, om det virker, om det kører bedre, fordi jeg kan ikke optage FIFA, hvis jeg både skal have facecam og optager og fraps til. Fordi det åbenbart bliver overbelastet af en eller anden sindssyg årsag. Jeg ved ikke, hvad fanden FIFAs problem er. Men det er også et problem for mange. At det bliver bare bliver, en CPU bliver bare fuldstændig belastet med FIFA, og der er ikke nogen måde at fikse det på. Sådan rigtigt. Men ja, vi vandt altså de to sidste kampe. Vi spillede med vores tyske hold. Vi fik altså to sejre på 4-0. Den første kamp, tror jeg. Og så vandt vi... Hvad fanden vandt vi så? Jeg tror, vi vandt 2-1, og jo, 2-1, og jeg starter med at score et mål, og så scorede han sådan lige før pause, tror jeg, eller sådan noget, og så lige i de sidste, jeg tror, det var 88. minut, så fik jeg sgu score med Götze, og så vandt vi altså kampen. Så det vil sige, at vi er stadig i division 7, det er forfærdeligt, altså det er simpelthen i orden, og jeg plejer at ligge i, jeg har været tæt på at rykke ned i division 4. Så ja, vi skal bare lige hurtigt igennem det her lort her. Men vi har spillet tre kampe, og vi har vundet to af dem, så det er fint. Det er tilfreds. Jeg tror, vi spiller... Jeg tror faktisk, jeg vil købe nogle kontrakter nu, og så vil jeg smutte ind i kampen, og så hvis jeg spiller med det her kamp, så kan det være i nummer to kamp. Hvis det taber, eller hvis det bare går fuldstændig fantastisk, så kan det være, at bruge holdet igen. Men ja, lad os smutte ind i kampen og se, hvem vi skal møde. Det ser sgu... Ej, nej, det ser da helt forfærdeligt ud. Altså, vi har Agurk, og så har vi Sanchez, og så har vi... og så har vi Touré, og vi har fucking Di Maria, og vi har Rooney, fucking Inform, og... Nej. Men, spillerne behøver ikke at være alt, altså det kan godt være en spiller af røv til. Lad os ikke håbe det, eller lad os håbe det, selvfølgelig. Skal lade det, lad os gøre til. Nå, det var da hurtigt. Jeg slap af, jeg joker, mand. Møller, det var meningen, at det skulle helt ud, den kom den der. Traoré, han har forholdsvis meget plads, kom så ind med Lewandowski, Müller også, Schweinsteiger der også. Shit, mand. Den enede engang på ham, mand. Den ville hellere, altså selv den der ting over ham, den ville ikke engang på ham, mand, men alligevel fik han altså hovedet på. Lewandowski, så er der hul der. Kom så, ej, han er altså hurtig der, man kommer altså fri. Og så er der mål, du. Kom sgu fri der, og så, ja. Vi spiller faktisk ret godt med det her hold her. Jeg begynder at skulle lade det kende. Altså, sgu ret godt. Jeg synes bare ikke, altså de her så hurtigt, de spiller selv med Götze og Schweinsteiger og Lewandowski. Lewandowski er så også rimelig høj, men alligevel du. Og Müller, han er fandme langsom. Jeg synes ikke, Müller han er særlig god, altså. I forhold til, da man så ham i World Cup, altså. Han var vild der, mand. Oha, han ligger der igen nu. Han var der næsten, det Gea var der altså lige der. Gea. Ah, han kommer sgu lidt for tæt på målmanden. Var han sgu. Han var der sgu. Ej, hvor farvel at være han tilbage sådan der. Bidt jeg ham der ikke om. Piss. Det er godt spillet det der til Sanchez. Men Weidenfeller står der. Han var alligevel offside, tror jeg. Min stemme, jeg har fucking ondt i min hals, altså sådan på stemmebåndet. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg ved ikke, hvad problemet er. Han kom der. Boom. Aguero kom der, altså. Det gik stærkt. Det er sgu hurtigt sparket, det der. Der kommer han. Boom, siger det, mand. Og så, ja. Altså, når man har så gode spillere, så... Ja, jeg ved godt også, men... Selvfølgelig også være god selv, ikke? Men det er Mark også bare den der. Der var Kuwaiten fælder, skulle ikke lige følge med. Han sætter også helt ude ved stolpen, man. Det var dumt, lavede det der mig der, men han kunne bare ikke ramme bolden. Det var da utroligt, han ikke kunne det. Det er godt lavet det der. Ej, han er så langsom, men det er... han kommer op uden arm. Kom så! Boom! Lewandowski er der igen. We are believing and fly. Han er flyvende. Lewandowski. Noget der, så altså lige der, og så bang er den altså bare. Og så står den altså 2-1, du. Lige efter han har scoret. Vi svarer hurtigt igen. Vi er også bare, hvor vilde vi er i dag.
Åh, kan han komme forbi der, Götze? Han er så hurtig der. Åh, straffe, ja, det er der da. Jeg vil ikke sige, at han går vel efter bolden, men han nakker ham jo. Rødt kort til ham. Vi ser ind der. Ej, jo. Det er der vel. Skal mig anden fælder tage den? Ej, det tør simpelthen ikke. Skal vi have hat-trick for Lewandowski? Eller skal vi tage en Schweinsteiger? Lidt mere... Lad os se, hvem der er bedst. Jeg tror, vi tager en Schweinsteiger. Han er lidt mere sikker. Vi scorede en frispark her for... Det tror jeg var sidste... Jo, var det sidste episode? Jo, det var det. Vi gjorde det. Det ville være fedt nok lige at komme foran med to mål. Så lige før pausen, det ville også være lækkert. Bare fuld knald på. Boom, siger det. Det siger boom, det siger mål, det siger to mål. Det siger... tre, jeg skulle sige. Det siger tre, et. Så er vel noget godt, men jeg fucker det op. Men vi scorer altså der. Schweinsteiger sætter den sikkert. Dejligt, godt med knald på. Og ja, det ser rigtig, rigtig godt ud nu. Nu fører vi med to mål, og fansene, de er vilde i dag. De er vilde. Det ser sgu da meget godt. Og også godt knald på. Boom, siger det. Lige ved kameraet, mand. Sådan der. Boom. Første halvleg over, og vi fører med to mål. Jeg er tilfreds nok. Det synes vi spiller godt. Vi har scoret to gode mål, og så har vi også et fint straffespark. Det er sgu jorden, du. Det er satser nede med jorden. Så lad os se, hvad der sker her, når kan vi gentage noget af den gode succes. Skal I komme foran med tre mål? Jeg ved det ikke. Lad os finde ud af det, mand. Godt lavet. I orden. Der. Er det hat-trick nu? Det er det da. Han er altså i formerne on top of his game. Lewandowski, tredje mål, hat-trick. Stolpe ind, du. Det var sgu i orden, det der. Det var sgu en mandag, det der næsten. Næsten skulle være lidt længere ude. Den skal være helt flad element og skud. Det er sådan en element, han godt kan lide, som jeg synes er fungen, altså som han har gjort et par gange. Helt flad bold, og så helt over ved stolpen i den anden side. Det ser så sindssygt ud. Det var næsten et Elmander-mål, det der. Elmander, the man, min yndlingsspiller. Der er ikke nogen... han er all-time yndlingsspiller. Fuck alle de andre. Han er nice. Vi elsker ham. Det er sgu da meget dumt, det der. Det var tæt på, det der. Bakker du ned? Voila. Og så er det 5-1. Boom. Det er sgu meget godt hugget ind, det der. Og nu dominerer vi kampen fuldstændig. Duke. Det er sgu meget godt lavet. Han tager mig lige ned, uden at den rammer jorden. Boom. Der er sgu ikke så meget at gøre der for målmanden. Det giver ja. Götze. En super god. Ja, det er meget godt lavet, det der. Fuck, finde kongerne. Jeg kan også finde ud af det. Det er også der fuldstændig... Ej, jeg skulle lige prøve at se, om jeg kunne løbe udenom. Det kan man godt tillade. Når man fører med 4, så kan man godt tillade sig lige at lave lidt lækkert. Meget godt spillet, det der. Er det godt spillet, det der? Ja, det er godt spillet. Det er godt spillet. Det er i orden. Fuck, hvor fedt, mand. Det skal vi se igen, når man må råbe offside. Det tror jeg sgu heller ikke. Jeg lagde i hvert fald ikke mærke til det. What did you make of it, Alan? Well, I thought he was onside, you know, but han er offside. Jeg synes, det er latterligt, de har fjernet den der streg, som de havde i FIFA 14. Fordi det er svært at se sådan helt 100% på de bødler der. Vi skal have stregen, altså. Han bliver bottet der. Ej. Nu er det rødt. Bange for. Ja, det kom der. Jeg tror, det er Rodriguez, der får den. Yes. Okay, den sparker han ind, hvis vi ikke får en anden derind. Okay, det, vi skal ikke have larm derind. Okay, det gør han sgu ikke engang. Åh, det er godt spillet til Piszczek. Kommer helt der. Ej, det er godt glad, det der. Den skulle have været noget hårdere, eller så skulle den lidt op i luften, måske.
Og vi vinder altså kampen her. 5-1, det er sgu i orden nu. Jeg synes, vi har spillet godt. Gode mål og lækkert. Det er sgu i orden nok, og vi har jo stadig en kamp selvfølgelig. Det er jeg ret sikker på, at vi har. Og vi kan ikke rykke ned. Vi har altså vundet, som sagt, 3 kampe ud af 4. Jeg er ret sikker på. Det er sgu meget dejligt. Jeg synes, at vi ikke er det rigtig svært i første halvleg, men så er det ligesom, at vi trækker præt fra. Måtte bedre. Ja, og hvor mange mangler vi? 9, 12, 14? Vi mangler faktisk kun 2 kampe. Hvis vi vinder 2 kampe, så er vi sikre på promotion. 12, 14, 14, jeg kan ikke engang, 5, jeg kan ikke engang 3-tabellen. 9, 12, og så er det 15, og så skal vi så vinde, så skal vi så vinde 3 kampe, tror jeg det er. Så er det, jeg kan ikke regne. Ej, lad os se her, 9, 12, 14, nej, 9, 12, 12, 15, og så er det 18. Det vil sige, vi skal vinde 3 kampe for, oh, fuck mand. 3 kampe for at vinde titlen, og kun 2 for promotion, og vi har 6 kampe tilbage. Men vi kan allerede næsten sikre os promotion, hvis vi vinder her. Hvem var det, der var noget, når der var noget rødt kort? Det var, og har vi overhovedet en left back? Ellers så kan vi gøre det, at vi sætter Martinez ind. Han spillede også højre back her den anden dag, da jeg fik rødt kort med piss check. Fedt, det ser også fint nok ud, så lad os da smule ind i kampen, og vi giver sgu lige en gødsen. Nu har jeg jo købt mange her. Bumsy. Jeg har været 60 tilbage. Men lad os se, hvem vi skal møde. Og vi skal møde det her hold. Det er ikke fordi, at Lukaku er skudmærket, og Oscar også. Og vi har også noget fransk. Og noget Walcott. Og noget, ja. Det ser sgu meget nice. Altså, lad os se, hvad vi kan gøre mod det her. Og lad os se, om vi kan få en sejr igen. Så det vil jo være, det vil jo være lækkert. Så vi allerede kan lave noget her først. Shit, mand. Det var sgu meget godt hovedet, det der svangstakker. For satan, det var tæt på der. Affyre aftrækkeren. Det er sgu meget godt spillet, det der. Ej, hvad laver den der? Det er godt taget, det der. Nej. Det er fandme godt taget, det der. Vejden falder. Lendorski videre til Götze. Foran den igen. Og oh, der. Ej, hvad? Ej, nej, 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 nej. Hvad fuck fik jeg straffe for der? Ej, det synes jeg, det er for fuck, det der. Ved du hvad, vi gør det sgu fair play mode. Det synes jeg, vi gør. Vi spiller fair play nu. Jeg ved godt, jeg er dum. Jeg ved godt, jeg tænker for sikkert, hvad fanden har du gang i? Men jeg gør det for fair play, det er sgu ikke i orden, det der. Jeg gør det for fair play. Jeg synes ikke, det er i orden, at det skal være så bugget. Så der er ikke straffe det, altså. Jeg vil se nogen, nej, hvor er du dum! Nej! Er du sindssyg en redning? Så jeg nu tænker, nej, hvad nu, du kommer bag ud af alt muligt? Jamen altså, så må det jo være sådan. Så har jeg gjort en god sags tjeneste, altså fair play. Han var tæt på at miste bolden der. Vi holder presset. Larm. Kom nu, Götze, for helvede. Det var da godt skud, det der. Martinez, ej. Vi får et hjernespark til. Der kan man bare se. Okay, det var da røv, det der. Eller hvad? Larm? Piss check. Nu Oliver. Larm? Okay, det var da ringe, det der. Han er offside. Hold lige ved at være straffet igen. Hvis det ikke havde været offside, så havde jeg været straffet på den der. Det er så dumt. Shit. Det var virkelig galt, det der. Det er godt lavet Lewandowski. Müller. Boom! Der er hul! Så! Det er fandme godt. Det er fandme ikke sjældent, man ser Müller, men lige så snart han er, så banker han den. Der så vi nogle af hans kvaliteter.
Jeg synes ikke, han er så super god, men det er meget godt lavet det der. Thomas Müller er altså på tavlen. Og jeg føler, at jeg rimelig godt styr på den her. Man kan mærke som regel, hvor gode spillerne er. Og hvor god han er. Og jeg har haft stort set hele spillet hele tiden. Og jeg føler, at jeg rimelig godt styr på den. Jeg ved godt, at jeg ikke har vundet endnu. Men ja. Altså, det ser rigtig godt ud. Jeg kan se her, hvordan jeg dominerer fuldstændig. Frispark, så nu skal vi lave den igen. Hvor er Schweinsteiger? Hvor er han? For det må så være to episoder siden, tror jeg. Der scorer vi fra frispark med Schweinsteiger. Også nogenlunde samme længde, det der. Måske lidt længere ude det her. En lille bit smule, altså meget, meget let. Men klar. Nu sætter jeg den ind. Ah, jeg tror, den kommer lidt for tæt på målmand. Det gør den ikke. Jeg er varm. Jeg er simpelthen varm på frispark lige i øjeblikket. Det er sgu i orden, du. Og 2-0. Altså, fuck, det er godt sat ind, det der. Jeg var bange for, at den ville komme tæt på målmanden der, men det gjorde den altså ikke. Det satte sig ned med i orden, det der. Jeg skal se, hvor langt den sidder oppe i krogen. Ja, den kunne godt være lidt højere, men den sidder der derovre af. Det er sgu godt smuttet ind, det der. Det er sgu i orden, du. Altså, vi spiller godt med det team her. Schweinsteiger. Åh, det er godt spillet, det der. Fuck, det er vildt spillet, det der. Er du sindssyg, mand. Det der, det er noget, vi kalder samba-bold. Boom, mand. Meget godt sprækket ind, det der. Ui. Jeg fandt lige så godt, jeg kunne bare kunne prøve udefra. Fordi der var ikke så lang tid tilbage, og min stemme, jeg ved ikke, altså, jeg har den er godt sgu lidt ondt, min stemmebånd. Jeg ved ikke, fordi at man taler, altså, mit arbejde som Rema, man taler om mig, jeg ved ikke, om det er derfor. Man taler jo næsten hele tiden, altså, til at være, min stemme bare ikke er vant til at snakke så meget. Og så videoer også, ikke, der snakker man jo kraftigt også meget. Sådan, Benatia, han har fandme været konge i forsvaret. De sidste mange kampe. Og han har sat ham nemlig stået godt. Så, nu går jeg til. Jeg skulle lade være med, jeg troede. Så fucker helt op. Mellem benene. Müller. Det skulle ikke give ordentligt det der. Fuck, det er godt spillet det der. Voila, det er godt spillet det der, Götze. Så de afleverer godt til hinanden. Det må vi jo sgu give dem. Hvem hun så er, hende er Gitte. Gammel nu på Vesterbro joke. Bum der. Upsi. Det er sgu meget godt lavet af ham. Og nu tror jeg, han ikke gider mere. Han vil det ikke. Han vil ikke mere. Vi venter i spændingen. Han vil have mere røvfuld, så det giver ham da bare. Götze med bolden. Han kommer til den der heldigt. Boom! Ej, fuck helvede! Nej! Det var da episk, det der. Det var da direkte sindssygt. Så er der sgu hul, du. Det kan godt komme af vejen, falder det der. Selvom vi måske lige en gang imellem er lidt ustabil i forsvaret, så er vejen falder der bare. Kun 1 minuts tillægstid, det er fandme sjældent, man ser det. Vi kan da godt uden det. Hvad? Hvorfor tager han frispark? Den kæmpe hat. Ej, det var dumt det der. Parten var slet ikke derovre. Jeg ser, om han går i panik. Han brænder. Den har jeg også lavet den der, tror jeg. Sådan, vi vinder 4-0. Vi havde frisparkmål. Vi havde noget forbi målmand. Vi havde noget lækker noget. Vi spillede godt i dag. Så er der nede med jorden. Det er det sgu. Så ja, vi mangler kun én sejr, og så er vi i hvert fald sikre at rykke op. Ej, det tror jeg, vi er. Altså, vi har kun 5 kampe tilbage, og vi skal vinde 2 af dem. Så det er sgu i orden, du. Og Weidenfeller skulle også stået godt. Götze med Man of the Match. Det er sgu i orden, du. Der på 12. Vi skal faktisk kun have 2 point. Men det er også 2 kampe. Altså. Eller nej, én sejr. Eller vi kan finde for 2 uger gjort, men altså, det gider vi sgu ikke.
Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her. Måske er der facecam på næste episode. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg optager flere i aften. Det ved jeg ikke. I don't know. Tak, fordi I så med. Vi ses. Hej hej.